Ja, jeg starter nu, Christian. Crawl, ja. Og det er Christian, der svømmer nu. Og han løfter hovedet lidt for højt op, men det er blevet bedre, end det har været tidligere. Sprøjter lidt vel rigeligt med det ene ben en gang imellem. Løfter stadigvæk hovedet lidt for meget. Og bukker det ene knæ lidt for meget.